Udsigten her fra toppen af Blue Ridge Parkway i det centrale Virginia, den fejler, som I tydeligvis kan se, ikke noget. Klokken er 7 her, og solen er ved at dale ned på horisonten, men udsigten er jo fuldstændig forrygende. Og det var altså vel at mærke den sydlige udsigt. Så går vi lige over, eller rettere den østlige udsigt. Så går vi lige over på den anden side her, lokaliteten Mills Gap, og kigger ud over, hvad den har at byde på. Og den er faktisk heller ikke helt ringe. Den flod, I kan skimte nede i bunden, det er den, der hedder James River, som krydser igennem en del af Virginia. Og ja, udsigten som sagt, den er heller ikke helt til os her på det her tidspunkt, her omkring klokken 7 her i midten af juni måned, her ved Mills Gap i Virginia på Blue Ridge Parkway.